Ja, så er det sidste dagen på ferien her, og far vil jo gerne en tur mere op på Tejde, så nu er vi her lige igen. Og far skal lige ned og kravle. Hvad siger du? Han står sådan der, som om han kunne nå toppen. Hvem gør det? Ja, nej, det var